Et godt til Jyskanal. Mit navn er Dik Os Tugnel. Her har vi af de nye lind til Nordjysk Jernbaners tog nummer 2 af de nye lind. Og Nordjysk Jernbaners tog af de nye lind nummer 2. Nå, min navn er Henrik Ås Tognal. Husk at smide denne video et dobbelt like. Og min kollega Tognals link kommer til at være nede under beskrivelsen og have nede under videoen. Min navn er Henrik Ås Tognal her på Aalborg Station året 2018. Ellers så ses vi bare i næste video.